Far, jeg synes, det er meget egoistisk af dig at komme her. Forstår du slet ikke, hvor ondt det gør på Elisabeth, August og mig? Elsker du mig? Hvordan kan du overhovedet spørge om sådan noget? Selvfølgelig gør jeg det. Elsker du Gud højere end mig? Ja. Hvorfor? Fordi han har skabt mig. Han er min himmelske far. Han kan give mig evigt liv. Ved du hvad, far? Det synes jeg er meget egoistisk af dig. Du kunne jo komme tilbage. Du kunne angre og komme tilbage, så vi kunne blive en rigtig familie igen. Farvel, far.